Nej, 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 nej. Det er da løgn, mand. Betaler, kør, betaler, kør. Sæt dig ind i bilen, drej nøglen, træd på speederen, kør væk. Kom nu. Hvad laver du dernede? Dernede? Jamen, der har lige været røveri. Så jeg var nødt til at søge dækning. Et røveri? Ja. Skal du så ikke ringe til politiet? Jo, jo. Der er blevet ringet. Der er gang. Der er en vild jagt. Jeg hørte ikke noget. Det gjorde du ikke. Fordi at det er lydløs udrykning. Sådan noget nyt noget. Kan jeg betale for benzin og tyggegummi? Hvad mener du? Arbejder du ikke her? Nej. Det er da ikke nogen fremtid, det gør jeg ikke. Men hvis du ikke arbejder, hvorfor har du så den der uniform på? Nå, uniform? Kender du det der program, der hedder Undercover Boss? Nej, det er fordi, jeg er boss normalt. Og så er jeg her for at overvåge mine ansatte, og når der er gået en uge, så skal jeg give en af dem en million. Kunne jeg betale? Nej. Den er på huset. Det har også sin vis fordel at være boss. Vi ses i skolen, Alfred. Albert. Jeg hedder Albert.